Velkommen til Gåenhederne, der bliver sendt direkte fra Studie 42 i Radiohuset i København. Dagens overskrifter er, Henriette Honoré er mok i Rødovre Centrum, og kampen mellem Blø og Oasis bliver endelig afgjort. Vred Lone Hertz skyder foden af Prince. De amerikanske Grammy-uddelinger, der for nylig blev afholdt i New York, endte op i det reneste kaos. Danske skuespillerinde Lone Hertz, der sammen med den norske stand-up-komiker Flexness var vært for det stort anlagte musikprisshow, måtte til sidst selv gøre noget ved sagerne. Problemerne begyndte, da Prince blev tildelt prisen for bedste guitar-solo. Han takkede pænt for prisen, men da Lone Hertz opfordrede ham til at lave et spontant luftgitar-show, og han nægtede, brød helvede løs. Lone Hertz råbte hysterisk noget med janteloven, hvorefter hun brutalt skød ham i foden. Og så var det i lørdags, at go-vært Bjarke Alstrand blev set i en såkaldt videoforretning på Istedgade, hvor han erhvervede sig erotiske film og hjælpemidler for omkring 1.500 kroner. Det forventes, at Bjarke Alstrand vil være sygemeldt i næste uge. Og så danner det herlige indkøbscenter Rødovre Centrum ramme for en skandale. John Dahl Thomasson rapporterer live. Scenen er din, John. Værsgo. Honorære mok i Rødovre Centrum. Hadsk Henriette, halshugger hamster. Den kendte tv-stjerne Henriette Honoré gik tidligere i dag berserkergang i en dyrehandel i det ellers så idylliske Rødovre Centrum, lidt uden for København. Den unge tv-værtinde skulle ifølge øjenvidner have sparket og slået på inventaret i den zoologiske butik, mens hun hysterisk tudende fægtede vildt omkring sig med en rusten spejderkniv. Under denne rystende seance lykkedes det blandt andet den lyshårede teenage-frækkert at vælte en skrivemaskine ned i nakken på en hamster, samt at hakke spejderdolken ind mellem skulderbladene på en sovende koalabjørn. Den naboens datterlignende blondines barbariske raserianfald var sandsynligvis kulminationen på en længere strid mellem Henriette og dyrehandleren fra Rødovre Centrum. Skamyslerne startede øjensynligt i midten af februar i år, da den intetsigende mediedronning sammen med lydmanden Mike havde franaret dyrehandleren en sjælden peruviansk papegøje. Henryger Mike foregav over for dyrehandleren at være midt i optagelserne til tv-programmet Udfordringen. Den eksotiske fugl skulle ifølge den Bonnie and Clyde-agtige tv-due gives til en ældre prostitueret ved navn Lorte Lonnie, i det udfordringen den pågældende uge gik ud på at højne livskvaliteten blandt pensionerede glædesdamer på Vesterbro i København. Da dyrehandler Agner Poulsen efter nogen tid begyndte at undre sig over, at programmet endnu ikke var blevet sendt, besluttede den dyreglade butiksejer at ringe til Henriette Honoré, som netop var i gang med at bage en vidunderlig galopkringle til Mike. Og således ikke lige var i humør til at sludre med Agner. Åh, fuck, hvor blev hun tosset, mand. Nej, mand. Jeg siger dig, hun røg helt op under loftet. John Dahl Thomasson, Rødovre Centrum. Gåenhederne præsenterer. Det sagde hun også i går. I dag skal vi på café i det indre København. Jeg har lyst til en sandwich. Og så er det netop blevet officielt, at Blø er de ubestridte britpopkonger. De to engelske popgrupper Oasis og Blø har i det sidste lange stykke tid kæmpet en indet kamp om at blive Englands popgruppe nummer 1. Og i går faldt den endelige afgørelse. Allerede i februar måned tilbød Cliff Richard at mægle mellem de to stridende parter, og efter næsten 2 måneders intensive forhandlinger enedes man om at afgøre striden ved en Stratego-turnering. Stratego-turneringen afholdtes i går på neutral grund i en husbåd på Donaufloden. Der spilledes bedst ud af 5 partier, og Blur gik af med en imponerende 3-0-sejr. Oasis-forsanger Liam Gallagher meddelte imidlertid nu til formiddag, at han agter at indgive protest over afgørelsen. I det han hævder, at Blur havde taget ekstra bombemænd med hjemmefra, og at de desuden havde gemt fanen i forsanger Damon Albarns mundvig, mens dommer Cliff var på tør lidt. Ja. Det var alt for gåenhederne for denne her gang. Lyt med på tirsdag, hvor vi forhåbentlig ses igen.